Så er vi klar. Start spillet op. Start the game. Allô, allô, allô. Allô, allô, allô. Ah, on va finir. Voilà. Yes, yes, oh yes, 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 oh yes, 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 oh yes, yes, yes. Lært, lad os se. Hvad så, Anders? Hvor mange dage har vi tilbage? Ish, ish, 62 dage. Ish, ish, ish. Ja, nu nærmer det sig. Jeg kan godt mærke, det kilder lidt i maven. Ej. 62 dage tilbage. Bam. Afrofiler. Det går stærkt. Det går stærkt. Ja, det er det. Det er sådan lidt... Begynder der at ske ting og sager her, du. Nå. Ja, ikke så meget snak, som Anders siger. Bare i gang med, ikke? Ish! Vi kommer til slagterhuset. Nej, hvad er det der for et sted? Jo, det er slagteren. Hos slagteren. Se, der ligger alle grisene derovre og bliver helt, du ved, fuldstændig i frossen. Så vi er kommet til slagteren, du. Skal smadre de her høje hatte. Ej, ej, hvad er det, der ligger på bordet der? Åh, det ser i hvert fald ikke venligt ud, det her sted her. Jamen, det er jo mig, der sidder herovre jo. Hvis I skulle være i tvivl, ham med hatten her. Så der og gnider sig i hænderne og siger, hahaha. Hvad? Tror I, I kan slå mig? Det kan I ikke. I kan ikke slå mig. Det kan I ikke. Så skal I stå tidligt op i hvert fald. Moin. Og han fik lige to par, ham der. Åh, det var fedt, to par. Ace og... Nej, ni og damer. Good. Nå, lad os se, hvad de giver så kort. Lad os se, lad os se, lad os se. Skal jeg lige tjekke en gang her. Vi har allerede et par på hånden. Jamen, så better vi lige lidt her. Værsgo. Værsgo, folkens. Bet, man. Åh, der er nogen, der er med på den der. Okay. Og der har vi havemand jo. Ish, ish, ish. Men okay, det er så et lille par, vi har i træer, ikke? Med. Åh, der kom lige en dame ind. Nice. Jamen, vi kalder den 200. Det vil vi gerne være med på. Det vil vi gerne. Nå, ja. Vi har faktisk to par. Åh, så skulle jeg da lige have givet lidt mere magnet op på. Og have, man, hvad så? Ish, ish, ish. Jamen, så bedder vi lige lidt ekstra oveni her.
siger til dem, hallo, skal I være med, eller skal I ikke være med? Hvad siger I derude? Skal I være med? Og en han tænker over det der. Mr. Big Boss hedder han. Med hestehalen. Og lad os lige tjekke den her dame herude. Okay, han går all in. Lad os prøve at se, hvad han har. Ah, okay. Han vandt så. Han havde åbenbart noget der. Og vi kan lige vise dem, at vi havde et par i hvert fald. Ja. Han var lidt for høj i hatten, ham der. Ham der skal vi lige passe på. Ham der med høj hat, der dog. Og lad os lige se, hvad vi har her. 6-2. Men samme kulør. Godt lige prøve. Hvis der kommer, du ved, kløver på bordet, så får vi en flush. Så det håber vi. Vi håber, der kommer kløver i den her omgang her, ellers har vi ikke noget. Sådan rigtigt. Nej. 6-2. Jo, måske kan vi få et par. Ja, vi fik ikke kløver der. Nej, det er ikke så godt det her. Og vi fik heller ikke noget par. Jeg tror jeg folder den. Det er nok det sikreste. Lige med den der, den er lidt sådan tricky. Den er lidt tricky. Så, men vi er fuld bord, så det er jo meget godt. Jeg sidder ved siden af ham her, der har hestehale. Ham her. Jeg sidder herovre. Nej, sidder der. Og holder øje med dem. Om de nu spiller rigtigt, ikke? Vi er kommet ind i slagterhuset i dag, havemand. Der er noget hår, hun fyrer af hende derovre. Det må jeg nok sige. Og lad os se her, vi har fået ruder. Nej, ikke ruder, hvad hedder den? Spar. 10-3. Den vil jeg nok ikke gå ind med sådan set. Jo, altså hvis vi får spar, så kan vi få en flos ud af det, men 10-3, det er ikke særlig højt. Vi prøver i hvert fald. Vi må lige se, om vi ikke kan få et eller andet ud af det der. Please. Nej. Det kan vi ikke. Vi kan ikke få noget af det her. Jo, 10, 9, 8. Så skal vi måske have en 7'er, hvis det var. 10, 9, 8, 7, 6. Jeg har et par i 9, men det har de alle sammen. Mm-hmm.
Nej. Jeg ved ikke, om der er nogen her, vi kan vinde over. Tror jeg ikke. Jo. Jeg har to par nu. Ja, vi må se. Vi må se, om vi vinder den her, folkens. Vi må se, vi må se. Det bliver spændende. Ikke god rundt, vil jeg sige. Ikke god rundt. Vi lavede virkelig en dummer til at tidligere. Til ham der med hatten. Uff, virkelig dårlig. Nå. Ja, okay, det kunne vi glemme alt om. Den tabte vi så. Ja, vi havde ikke noget. Vi gider ikke engang at vise kortene. Vi havde ikke en skid. Andet end to par. Vi køber lige nogle chips igen. Vi har jo masser. Vi har jo 36.000 chips. Så det er jo ingen problem. Spiller bare videre, mand. Måske er det bedre, hvis jeg kigger fra den her vinkel her. Nej. Se damen der lidt, ikke? Herman, kan du se damen, der danser? Eller kigger du på damen, der sidder ved bordet? Sådan en afrikaner. Jeg kan da lige se her, damen der, hun forstyrrer der lidt udsigten til kortene her. Det ændrer jeg lige på her. Så der. Hun vil stå der. Der kan hun stå. Og lad os se, hvad kort vi får her. Lad os se, hvad kort vi får. 7-10! Ved du hvad? 7-10 og så forskellige kulør, det er ikke godt. 7-10. What? Ej, 7-10. Den vil jeg ikke have spillet på, den der. Ej, det vil jeg ikke. Havde det været en konge og 10, og så kunne jeg måske finde på det. Men ikke det der. Det gider jeg ikke. Det er simpelthen. Ja, vi har kun haft et par lige nu. Par 10. Så det er jo ingenting. 7, 8. Ja, så skulle man have fået 9, og så 7, 8, 9 og 10. Måske. Ej, den der, den har vi kun haft et par på, så det er ikke særlig meget. Nej. That's... What? Nå, der var ikke nogen, der gik med på det. Okay. Aha, så er hun glad. Og lad os se her, hvad vi får her. 5 ace og samme... og samme symboler. Den er god. Den er god. Der kan vi godt lige bet lidt her, du. Sig hallo. Skal I med? Eller skal I ikke med? Så det er god kort, den her. Den her, folkens. Den her, hvis I får den, så skal I gå ind og bette. Og sige hallo, folkens. Har I gode kort, eller hvad? Se nu her, hvad sker der her? Vi har et par i ace. Og vi har et par i sekser. Så vi har to par nu.
Så vil jeg gerne bede lidt mere. Ja, vi skubber den lidt op. Siger til dem, hallo gutter, jeg har god kort. Hvad har I? Se, så vandt vi den. Vi vandt den. Sådan. Jeg vandt den. Oh, what up, what up, Basse. Vi spiller pro poker i dag. Pro. Og lad os lige se her. 10k og samme symbol. Den er rigtig god. Så vi better lige lidt her. Siger, nå, hvad så, gutter? Skal I med på en 100? Nej, han foldede ham der. Okay, der er to, der vil med. To, der vil med. Kvinden må vi lige se her. Jeg kan lige dreje kameraet lidt, så vi kan se dem alle sammen. Sådan der. Godt, godt. Lad os se, hvad vi får. Et par i 9. Ja. Ja. Ja, så tjekker vi. Og det er vores tur. Så tjekker vi den. Sådan, så tjekker vi der. Sådan, tjekker. Og de andre tjekker os. 8. Sådan, tjekker vi. En 4. Og så ser jeg bare tjek. Ser jeg, hvad han har. Ah, han havde, ja okay, han har en 8 også. Det gider jeg ikke at vise. Ja, den fik vi ikke, desværre. Han har lige en 8 mere. Eller, ja. Og K7, men den er ikke samme symboler. Så den vil være lidt et risici. Ja, den folder jeg. K7 uden symboler er aldrig godt. Eller samme hvad hedder det? Ja, Anders, fortæl lige, hvad hedder det der? Hedder det kulør? Eller hedder det hvad hedder det der med spar og ruder og alt det der? Hedder det samme kulør, eller hvad hedder det? Nå, suited. Nå, suited. Ja, det er rigtig suited. Og non-suited. Så den her, den er non-suited. Så den er ikke... god. Det er det, der hedder suited, ja. Det er rigtigt. Jeg kalder det bare kulør. Jeg ved ikke, hvor jeg har fået det fra, men... Eller symbolerne der. Ja. Men en kulør, det er jo en farve, er det ikke? Det er altså suited og ikke suited. Non-suited. Nå, lad os se, hvad vi får kort. Giv mig nu noget godt. Giv mig nu noget, jeg kan bruge, mand. Skal vi se? 7-9. No suited. Den er heller ikke særlig god. Så den vil jeg faktisk fold. Den her. Og det tror jeg også, vi gør.
Jeg siger taktisk klog. Altså, hvis der kom en 10'er, så havde man noget i hvert fald. 7, 8, 9, og så en 10'er, hvis det kom. Nej. 6, 7. Uff, den kunne have været god, den her. Nej, mand, den kunne have været god, den her. 6, 7, 8 og 9. Forbandelse. Ja. Ja, det er det. Og han fik en flush. Ja, okay. Han fik en flush. Nej, det er det. Og lad os se, hvad vi får nu. Men det var vildt kort, det der, ikke? Åh, den her. Den her, der better, man. Det er god kort, den her. Ikke, Anders? Det ved du. Q10 suited. Det er knaldgod kort her. Så der better vi lige. Siger til dem, hallo, skal I være med? Ja. Den racer vi opad. Sådan, så ved de, okay, han har et eller andet ham derovre. Ja, ja. Se her, hvad kommer der her til papper? Ja, vi har et par i damer. Så better du. Ja, det er rigtigt, nu skal vi bet her. Halv pot. Halv pot, det der. Sådan. Så har vi bettet. Halv pot. Så må vi se, om de er med på den. Smukt. Det er rigtig smukt. Den her, den får vi hjem. Den her, den får vi hjem, Anders. Så hvad gør jeg så nu, Anders? Bare prøve at bette lidt på den. Og caller den. Ja, vi caller den. Se, så folder de. Så folder de alle sammen. Kom så, fold nu. Hvad siger du til mig, dame? Se, hvad hun har tænkt sig hende her. Ja, så gør vi det også. Nu er der slåskamp. Who wins? Bjarne wins. Nej, kom så. Sådan. Sådan, mand. Oh, Bjarne vandt. Bjarne vandt. Så, nu er vi oppe på 9.000. Uff, det var gode penge det der. Eller tips. Uff. Ah, lad os lige se her. 5k suited, den er god. Nå, better vi lige det der. Sådan. 5k suited. Ej, den var da ikke suited. Ups. Ej. Ej, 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 vi folder den. Ja, vi folder den. Noget forkert, forkert, forkert. Det var forkert, jeg har set forkert, folkens. Ej, det er det. Så er den ikke så god alligevel. Nej. Jamen, jeg har set forkert. Jeg troede faktisk, den var ruder-suited. Det var den ikke. Den var hjerteruder. Huff. Godt, vi ikke gik ind i fælden.
men nu har vi vundet stort i dag, folkens. Vi er oppe på 9.700. Nej, ikke så. Det var en god runde, det her. God runde. Og nu gik ham der med hestehalen. Og nu går damen også. Oh. Nu gider de ikke at spille mere, fordi vi er så pro. Ej, der kommer vel nye ind, ikke? Nå, lad os se her. 6-8. Det er lige med fold. Det spiller jeg ikke på. Og så er den også no-suited. Nå ja, forresten, Anders, hvis du stadigvæk ser med, du ved, mig og en kammerat, vi har tænkt os at, du ved, spille poker, du ved, online. Du ved, hvor vi sætter lidt penge ind. Ikke særlig meget, bare en, ja, bare en 100 kroner hver eller noget, og så, men Anders, hvilke sider er gode til det? Hvilke sider er gode til, hvis man er nybegynder og gerne vil prøve sit første pokergame med penge? Altså, som mig. Hvad skal jeg gå på en side, hvis jeg skal lege med en 100 kroner, lad os sige det? Ej, jeg gider ikke det. Det gider jeg ikke, du. Dansk spil, og så er der PokerStars, okay? Det skal jeg lige huske. Danske spil og PokerStars. Okay, fedt. Fordi så sagde jeg til ham, jeg skulle nok finde en hjemmeside, vi gør det på. Du ved, og så lægger jeg for eksempel 100 kroner ind, og så lægger han også 100 kroner ind, og så... Du ved, så prøver vi bare at se... hvordan det er. Jeg har aldrig spillet poker med real money. Så det kunne være, at man lige skulle prøve det. Altså bare lige sådan, du ved. Bare lige sådan, du ved. Lige prøve det en gang og se. Ja, ja, det er også det, jeg tænker, Anders. Det er jo ikke bare lige, hvor man kommer til at trykke forkert og sådan noget. Der trykker man rigtigt. Når man går derind, hvis du trykker forkert, så fanger bordet. Så det er sådan lidt det, der er lidt sådan. Men så tænker jeg, at jeg kommer et beløb ind, hvor jeg siger, at de her penge her, dem skal jeg ikke bruge alligevel. Du ved, penge, som skulle have været til snoller, ikke? Ej, Ace-4, altså, det gider jeg heller ikke. Gider ikke Ace-4 heller. Hvad? Nu holder det. I skal give mig nogle gode kort nu. Du kan se, du vinder med... Ja, lige præcis. Så derfor så havde jeg tænkt på det. Lige at gå ind og prøve en gang. Altså, du ved, fordi så smider jeg penge ind, som jeg alligevel ikke skal bruge. Okay. Det er like godt, den der. Ba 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 ba. Mm.
Og lad os se, hvad vi har fået. 7-7. Non-suited. Det kan man jo godt. Så den bætter vi på. Det kan man godt. 7-7. Selvom den er no-suited. Ja. Er det det? Få et par suited. Ja, du kan jo... Ej, det er det. Så nu ser vi lige, hvad der sker her. 5, 6 og 7 har vi. Så lad os lige se, hvad der sker her. Ja, 5, 6, 7, 8. Det er gode kort. Jeg caller den. Så ser vi. Se hvad ham med høj med hatten siger til det. Han caller den også. What? Hvad havde han? Ku. Havde han åbenbart højere kort, eller hvad? Ja, det må han have haft. Ja, det var han virkelig. Ja, det er det. Åh, simpelthen ikke godt, det der du. Det er det. 5-2. Fold. Out of gewesen. Ej, der var en virkelig heldig, ham der med høj i hatten der. Uff, han var heldig, ham der. Hold da nu fest, mand. Hold nu fest, ham var heldig. Det er meget sjovt at se. Det er meget sjovt det her poker her. Jeg kan godt lide, du ved, at bare sidde og chill og så bare se. Du ved, lære af det, ikke? Men det var virkelig farligt, den der Anders Hoa, hvis du møder den ude i rigtig poker, mand. Bom, så er du mest alle dine penge, mand. Uff, den slår hårdt. Three of kind, det var faktisk meget heldigt. Åh, nu gik ham i høj med hatten. Yes! Yes! Nu kan jeg skrabe penge til mig. Endelig. Nå, lad os se, hvad vi får her. Skodkort, altså. Oh,
Åh, vi har en boks. Vi kan da godt boks, mand. Haha, pa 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 pa. Skyder jeg alle sammen, mand. Okay. Vi skal vide, Bjarne Pokerpro er kommet til byen. Og han finder sig ikke i noget. Ej, der er der en, der må have noget floss, det er der. Nå, det havde han. Han har ikke engang floss, mand. Og mærke, der ikke var nogen, der havde floss på de hjerter der. Mystic. Mystic. Åh, hvad så, Mr. Falcao? Falcao. Og Laurits de Pailat. Så skal vi se her. Ace 3. Ace 3. Ej, det gør jeg altså ikke. Jeg kan godt være, at det var fristende, men jeg gør det simpelthen ikke, altså. Der må findes bedre kort end det. I bunken. Ja. Hvad er det, som du spiller, Bjarne? Det er poker. Jens. Hedder han Jens, ham der? Ham, der sad ved siden af mig, han hedder... Cyril eller sådan noget. Åh, nu er der krig her, du. Ja, det er det, Mr. Falcao. Der er ikke så lang tid til. Der er ikke så lang tid til, du. Åh, nu går ham der all in, mand. Nu vil han bare have chips. Ho, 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 ho. Hvem vinder den? Hvem vinder den der? Det gør. What? De alle sammen fik potten, eller hvad? Nej, det var da ham der, der vandt. Straight. Han havde lige en straight, men alle de andre, de mistede penge. Åh, han er rig ham der nu. Han er virkelig rig ham der. Er han ikke? Nej. Lad os se, hvad kort vi har fået her. 5-5. Det kan vi godt. Bet på. Sådan. Nej, så better man lige. Ja, 5-5. 5-5. Og så har vi to par allerede, Anders. Damer. Dame. Så det er meget godt. Det er et godt to par, det her. Ja. Q5. Eller det. Skal vi se, om der er nogen, der smider kortene. Det var der ikke. De er stadigvæk med de to. Jeg kan lige så sidde med. Ej, skal jeg, hvordan går det med emotion? Holder det, eller er det ved at falde sammen? Jeg håber da ikke, muren falder sammen. Sådan, Anders, jeg vandt den. Se, Anders, jeg vandt den, man. Bare få nogle slag derud. Skal vi lige lave pistolen til dem? Pa, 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 pa. Sådan. Nå, Ace 10.
Ej, den kunne vi godt... den kunne vi godt prøve at gå ind med Ace 10. Den kunne man godt lige prøve. Den vil jeg lige prøve at se, om jeg kan lave noget med den her. Bare lige for sjov. Ja, det gør det. De caller det hele, du. Men ja, nu prøver jeg lige at lege med den her Ace 10. Den burde jeg i hvert fald godt kunne få lidt ud af, måske. Det er ikke sikkert. Måske, måske ikke. Bop, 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 bop. Åh, ikke. Ej, her. Ej, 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 hvad sker der her? Hvad sker der her? Jeg går ikke med på den. Det gør jeg ikke. Ikke hvis de har så gode kort. Ja, se der, så har de et eller andet K. Ah, det var højeste kort. Ja, okay. Ah, så kunne jeg da godt have vundet K8'eren, kunne jeg ikke? Åh, oh, hvad så Laurits the Pilot, mister du? God læge, ikke? Ja, mega god. De skal lige se her. Den er god. 4-6 suited. Hvad siger du så, Anders? 4-6 suited. 46. Ja, den tjekker vi bare. Tjekker. Åh, her kommer hun igen. Eller nej, det er en anden en. Lad os lige vinke til hende en gang. Hvordan? Hvad står der her? Jeg har nemlig fået forskellige. Nå. Leversvigt, så er det jo fordi du har drukket for meget sprut, jo. Eller drukket for lidt sprut, kan det også godt være. Det går lige i leveren i hvert fald. Åh, 5Q, det gider jeg altså ikke. Hvis du ikke drikker en vodkaflaske på en aften, så er det for lidt. Det vil jeg mene. Altså, en vodka per mand plejer man at sige, altså en vodkaflaske per mand, det plejer at være sådan rimelig god fingerregel. Så hvis I sidder tre gutter, så skal I købe tre vodkaflasker. Så har I en til hver. Ja, lige præcis. Hvis du tager 3 kilo rottegift om måneden, så kan du gå hen og få leversvigt. Ja, det skal nok passe. Det tror jeg gerne på. Det skal nok passe, ja. En skrøne, siger Anders. Er det en skrøne? Hvad? Hvad for noget bluffer du, Laurits? Er du en bluffer, mand?
Skal mindst det dobbelte. Hold da op. Altså, så skal der meget rottegift til i hvert fald. Ej, jeg skal lige koncentrere mig her. K2. Den folder man, folkens. K2. Den folder man. Det skal du ikke spille på, eller... Selvom det er fristende. Men den folder man. Sådan er reglerne i poker. Fold, hvis du ikke har noget. Ja, lige præcis, Anders. Vi skal spille godt nu. Vi skal snart spille i real world. Eller mig og min ven skal i hvert fald tjekke lidt ud med real money sider. Pokerstars og danske spil og sådan noget skal vi tjekke ud. Lige se hvad det er for noget. Pokerstars kunne jeg godt tænke var rigtig god. Du ved, fordi den har man hørt om så mange steder, at der sender de jo live og alt muligt jo. Så... Pokerstars kunne jeg godt finde på at oprette en konto på. Der er selvfølgelig også danske spil, jo. Den kender jeg jo også fra Lotto. Jeg har engang 4 kilo bombe ombord på et fly. Og nu skal jeg lige se, at jeg tog sig det fold. Det folder vi dog. Navretaget engang. Og der skete der heller ikke noget. Hold da op, mand. Var det Ryanair? Nej, SAS. Wow. En 4 kilos bomb. Det lyder da voldsomt. 40 kilo. Turen tog 7 timer. Bam bam, bam bam. Sjove navn, de har. Men prøv at se, det er mig, der ligger på førstepladsen med mest penge. 9,11 k. Jeg ligger på førstepladsen. Fedt, mand. Nå, der er ikke noget, der hedder Sovjet mere. Nå. Ja, kamikaze, pilot for Japan, mine landinger fungerer. Og så er det da derfor, der ikke er noget, der springer i luften. 10-8 er også fold. 10-8, det er Putin, man. Mr. Putin kan godt lide whisky. Eller vodka kan han vel lide, hvis det er Rusland. Vodka Russia. Hej Pete, GG, velkommen til. Velkommen til Pete, GG. Poker, ja, det er fedt det her. Du ved, sådan noget pokerspil her, det er jo noget, man kan slappe af til, jo, ikke? Stalin. Hey, ja. Nu vil jeg jo være kamikaze. Come on, kamikaze, yeah! Du, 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 du.
se om det der, det er en pige, eller hvad der er. Er det en pige inde der, og så der, eller jeg ved det ikke, dem. Jeg ved ikke, hvad hedder hun? Mange sister. Nej, det tror jeg ikke. Ah, nu går... Nej, han gik all in, ham der. Han er da for vild, mand. Han går bare all in. Stalin. Jeg har ikke lige forstand på alt det der med fly og landinger og det der. Du ved med alt det der, hvorhen de flyver og det der. Åh, hun fik en straight in der, mand. Åh, hun har mange penge nu. Skal vi lige se? Hun er første plads over mig nu. 13k. Hvem skal jeg have tilbage? Ah, 10-2. Den er ikke god. Det rimer. 10-2 er ikke god. Ej, jeg bor i Slagelse. Slagetos Else. Jeg bor i Næstved. Ej, vi folder den der. Der må da komme nogle kort lige om lidt, der er gode. Det kan ikke passe. Det kan ikke passe, der ikke er gode kort. Det er bare fordi bunken ikke er blandet godt. Ja, Næstved. Det er mig på en søndag. Ja, lige præcis. In the flame. Der må der komme nogle gode kort snart, tænker jeg. Jeg vil ikke blive ved med at fold hele tiden. Åh, nu går ham der all in igen. The big guy. Åh. Så vandt han lige den der, eller hvad? Vinder han den? Ja, selvfølgelig gør han det. Russian vinder den. Okay. Åh, nu fik han lige nogle af hendes penge derovre. Skal vi lige se, hvem der fører nu? Hvad går de alle sammen? Ah, de gik alle sammen. Det var mærkeligt. Ja, det er det, Anders. Jeg skal virkelig være tålmodig med det her. Og hvad siger den her? K4, det er også fold. K4, det er heller ikke godt. Hvad stod der? Ja, det er fint. Ah, K4. No suited. Ja, det kan du ikke stille op i kun nu, eller? Måske få dansk ungdom? Nej. Jeg har nok med at være i bestyrelse i min nye bolig, jeg skal flytte ind til dig. Der skal jeg være bestyrelsesformand. Og møde op til alle møderne. Og de kom igen, de to der. Ja, de turde ikke at forlade bordet, hva'? Nu kommer der en her, Anders. 10-7 hjerte. Så der beder vi lige. Så skal vi lige sige hallo. Hallo, folkens. Vi har noget her, vi godt kan bruge. Ah, er den ikke god? En 7. Ja. Det er det, Laurits. Jeg skal jo være formand i den nye afdeling til min lejlighed der. Prøv at se det her, Anders. Jeg får da en 7'er. Ah, okay. Det er så kun et par, ikke? Men vi må se. Vi må se, hvad det bliver til med det her. Er det det? Slå en helt ud af kus. Så skal du bare ret flydet op, jo.
Ja, det er det. President of afdelingen. Kan de godt have et party der? Ja, det kan de vel godt have, kan de? Og nu sker der noget her, Anders. Hjerte giver lige med hjerte. Se nu, Anders. Nu har vi fire hjerter, du. Fire hjerter. Og det vil godt lige bedt lidt. Ej, ikke så meget. Bare... Gerne du drikker for meget. Nå ja, det er rigtigt. Jeg skal have fem hjerter. Ja, det er rigtigt. Fem hjerter, mand. Så har jeg jo ikke en ski. Andet end et par syv. Ej, nu går ham der all in. Det gider jeg ikke. Jeg gider ikke. Jeg går ikke all in på det der. Jeg gør simpelthen ikke, du. Hej, nej, du må da være syg. Går der ikke all in på det lille par der. Og det var ellers en chance med at få hjerter, ikke? 2-9, den folder vi. 2-9 fold. Åh, nu kommer der folk ind her på bordet. Ham skal vi lige vinke til ham der. Sådan, så vinker vi til ham og siger, hey mand, kommer du her og giver mig tips? Hvor mange tips har han taget med? Og han har taget 5.000 med, det er også godt, mand. Åh, der er en, der går all in der. Hvad sker der for ham, punkeren? Hvad har han? Hvad har han? Hvad har hun? Hvad har hun? Jeg vil lige se, hvad de laver derom. Hvad gør de? Hvad gør de? Åh, hun går all in. Hun går all in. Okay, lad os se. Hvad sker der her? Han har... Åh, hun havde par i ace. Uff. Par i ace, Anders. Prøv at se, mand. Ej, mand, hun fik bare hele puljen, mand. Hele puljen, mand. Ved du hvad, punker? Han kan bare gå i seng, mand. Han har tabt hele turneringen. Og det var faktisk godt spillet, det der. Hende skal vi passe på. Hun kan et eller andet med poker her, så hende skal vi lige holde øje med. 9-10. Jeg kan da prøve den. Bare for at prøve den. Jeg ved godt, den ikke er suited, men vi kan prøve. Man skal også prøve lidt nogle gange, ikke? Man skal lige sådan sige, okay, nu prøver jeg den her 9-10 her og se. 9-10, jack. Og så skal vi bare have en 9-10, jack og... En dame? Ja, en dame skal vi have. Så har det været fint. Giv mig en dame. Så kan jeg i hvert fald få noget, der er rigtig godt. Mæh. Ej, så skal du ikke give mig en jack til, jo. Det er en dame, jeg skal have, jo ikke, altså. En dame. Please. Vi har to par. Jack og 6, men det har alle sammen, så det tæller ikke, så det kun højeste kort vinder. Og jeg har kun en 10'er. Så det er ikke så godt igen.
En tier. Kan jeg godt slå en person ud med en tier? Vi ser. Vi ser. Vi ser, om vi vinder den her med en tier. Kom så. Kom så. Ikke sig, der er nogen, der har et eller andet psyko. Please, ikke have noget psyko. Tifa. Ja, sådan, mand. Eller hvad? Nej, så havde han A7. Nej. Nej, nej, nej. Jeg går aldrig mere ind med sådan en der. Aldrig mere. Det er slut nu, mand. Det er slut med at gå ind med sådan en der. Det gør jeg aldrig mere. Aldrig nogensinde mere. Jack 4, det er lige til en folder, du. Jack 4 fold. Det rimer på Jack 4 fold. Just to be a gold. Jack 4 fold, just to be a gold. Ja. Arh, det var ellers ærgerligt. Jeg troede lige, jeg kunne vinde den der to par med en 10'er der. Det kunne jeg ikke. Ej, nu skal den ikke sige, at der kommer to hjerter mere, vel? Hvis der kommer to hjerter mere, så er det skidt. Så er det rigtig skidt. For så kunne jeg have haft den. Please, ikke komme med noget hjerter. Godt. Så kunne vi nemlig ikke have haft den. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. What? 4, 5... Og jeg har haft to par på dem der. 5 og 4 og... What? What, man? Jeg kunne have fået Jack, 4 og 5. What, man? Jeg kunne have haft tre par. Hvad, man? Jack, 4 og 5'erne. Kæft, man, det bliver da godt, det der. Ja, det skal man ikke tænke på nu. 5-2 med hjerter. Suited med hjerter, 5-2. Ja, det lyder meget godt. Ja, det er rigtigt, Anders. Med folk, der spiller cash game, så kan du få en sådan. Jamen, det er rigtigt, Anders. Det tror jeg faktisk godt på, at det kan man lære noget af, det der. Du ved, se folk... ja, helt sikkert, Anders. Du ved, se nogen, der spiller det online, og så kan jeg jo se, hvad de gør. Du ved, forstå dem lidt her. Hvad sker der her? 10? Ja. Please. Please sig, der kommer en hjerter nu. Kom nu. Ej. Den får vi måske ikke noget ud af. Det er kun højeste kort vinder, så. Ah, så bidder han lige 500 der. Ah, ved du hvad, det går jeg ikke med på. I får mig ikke. I får mig ikke, du. I kan godt droppe det. Og min kar er stadig. Ja, helt sikkert, Anders. Ah, den kunne have været god, den der tre par, jeg kunne have fået der. Ja, se de så med høje kort, mand. De sidder med high cards.
High cards. Det gør de altså. Godt være, at de ikke vinder runde, men de sidder med høje kort. Det er også en folder. Få et par i tierne der i hvert fald, ikke? Men havde det været nok? Nej. Boom, up and boom. Interesting. Og 7K, den er god, den her. 7K, den er god. Så der bedder vi lige her nu. 7K suited, den er god. 7K suited, den er god. 7 kings. Den er god. Yes. Man kom der 6, 7, 8 og 9. Ej, den er god, den her. Ah, han har åbenbart et fuldt hus, så... Ah, gider ikke at vise kortene. Ja, ah, okay. Det går. Aldrig fest. Sindssygt med kort, de har nu. Og lad os lige se her, hvad vi får her. Ah, det folder. A folding! Thank you.
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Nå. Lad os lige se, hvad kort vi får her. 6K, det er en folder. Det er i hvert fald ikke gode kort, lad mig sige det sådan. Så går han lige all in ham der. Nu går han all in ham der. Uff, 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 uff. Han vandt den dog. Damn, damn, damn. Good money. Nå, lad os lige se her. 8-5. 7-8. Det er okay. 8-5-7. Så better vi lidt her. We betting. Åh, der er en masse god. Opbejde, folkens. Opbejde dem. 8-5-7. Det gør det ikke at være med på, hva'? Hun må gerne med på den, okay? Se bare, det caller vi. Amen, man. Yes. Tjekker. Hun bader lige lidt op. Hvad gør du? Hun raiser. Hun vandt den dog. Alt op. Det var altså en 5K'er. No-suited. En 5K'er no-suited. Ej, jeg fatter det simpelthen ikke. Fine, men 5K no-suited. Hard badass. Virkelig badass. Very interesting.
9K suited. Så bedre. Se der. Nu har vi to par allerede. Det vil sige, nu better vi halve potten. Det vil sige, halvdelen af potten er der. Der. Og må vi se, om de vil være med. Okay, han kortede den. Den her, den vinder vi, Anders. Ser du med? Anders, den her, den vinder vi. Trust me. Han dør. Kom så, lille gris. Sådan. Flot. Det er sådan, det skal gøres, folkens. Okay. Nu fik Bjarne lige det kæmpe monies. Kæmpe monies, man. Kæmpe. Det var godt spillet, det der. Det var godt spillet. Den her, den folder vi. Den gav gode penge, den der. Ah, prøv at se der, Anders, ikke? 6 3-3-3. Hvad er chancen lige for det, mand? Jeg skulle da ikke have foldet den der. Pokkers, jeg kunne have fået 3 of kinds her. 3-3-3. Og så, nej, fuld hus, du. Hvad er chancen lige for det? Sådan er det nogle gange. Åh, oh, fuck. Og det var en fed vest, han har på ham der. Sparkplugs. Men den der kunne have været god, hvis jeg havde gået med på den. Three of kinds. Hvad er three of kinds? Men jeg har vundet over hende der. Ah, havde jeg det? Jo, det havde jeg, fordi jeg havde også et par. I 6. Så jeg havde vundet over hende der. Ah, ja. Det går da. C4.
Og en skumpanel. Nu prøver jeg at folde den her 10-4 her. Der er to, der går den der, eller hvad? 10 ace. No suited. No-suited han havde. Og KS, den prøver jeg. K-Aces. Det er rigtig god kort. Rigtig god. Altså, den går vi bare med på nu. Siger yes, vi er med. Vi er med, folkens. Oh, yes. Mm. King Ace. Bare to hjerter med jer. Så er den hjemme. Der var Aisen. Men Andre. Sådan. King Ace. Godt spiller. Godt spiller, mand. Rigtig godt spiller. Rigtig godt. Hun har 30 watt. Jeg har 14.
Meget sjovt billede i baggrunden her. Og så går han lige ind. All in, du. Og så fik han lige nogle magneter der, hva? Så lige nogle magneter der. Det må du ikke. S10. Det er faktisk et godt kort. Q10 hedder det. Sådan, den vandt vi også. Godt spillet, Bjarne. Godt spillet. Sådan, masser af penge. Masser af penge. Masser af chips. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Not bad. Sådan, vandt igen du. Oh, hello lady. Joy sings. Folder vi.
Flush. Fuckers. Det var åbenbart ikke en god nok flush, vi havde. Åh, den er god. Den er rigtig god, den her. Kløver jeg ad. Så skal vi lige bette lidt her, du. Bette. Ej, godt drop de der 50'er. Vi skal i hvert fald herop. Herop og lege, du. Vinder vi, kom så. Den vinder vi. Ja, sådan, mand. Se der. Jeg har lige vundet. Jeg ved ikke, hvor mange penge, mand. Altså. Der er vi oppe på 11.000, mand. Eller tips, ikke? Rolig nu. 7Q. Dejligt. Vi lader som om vi ikke har noget. Hej havemand, velkommen tilbage. Ah.
Ja, jeg har lige vundet, Anders. Ah, okay, så kan jeg ikke lige vinde over hende der, mand. Hun har lige three of kind, mand, og jeg havde suited Packers. Ah, det er okay. Okay. Ah, ja, det er okay, det er okay, det er, ja, det er okay. Altså, vi har, hvad har vi her chips? Vi har 10.000, ikke? Og nu skal den også lige holde op med den. Åh, det er også god. 7-8 suited. Vi better lige lidt der. Sådan. Vi har nemlig 7-8 suited. Det kan være godt. Men det kan også være skidt. Og lad os se her. 7. Med. Hey Anders Gaming, så hey hell, man. Lad os lige se, hvad den her den bliver til. 7, 8, 9. Så mangler vi en 10. Og jeg mangler faktisk bare en 10'er. Vi må se. What, man, smed jeg lige 8k ind der? What, man? Ja, vi fik den, man. Flush. Vi har da flush, man. Det er ikke engang, vi har flush. Så er det bare at skyde dem med pistol her. Pa-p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 a
at unsøve det, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke. Nej, det gider jeg, det er jeg. Se her, mand. Hvad har vi nu af penge? 24k. Anders, ikke? Nu kører det. 6 queens. 6 dronninger. Nej, det gider jeg ikke. Hvorfor skal jeg spille på det? Why? En ny dame, der kommer på bordet. Du må ikke bøvse herinde, du. Så er det ud. Så er det ytte. Han går bare all in, ham der. Han er iskold. Han har et eller andet vildt, ham der nu. Kada! 4K. Kada-da-da! Så vandt hun. Du blev slået ud af en kvinde, altså. Hvad sker der for dig, mand? Hvad sker der for dig? What, mand? Hvad er chancen for det? Så bliver mig lige slået der. Og vi har et par her. I fire. Det kan vi godt spille med. Så better vi den lige her. Sådan. Op og bet. What? 5K? Er det ikke lige lovlig voldsomt? 5K? Ej, det går jeg ikke med på. Det gør jeg simpelthen ikke
5K. Ej, det kunne jeg godt. Jeg har haft 2 par. 3. Og hun havde et højt S. Ej, så har jeg ikke vundet den alligevel. Eller havde jeg? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Nej. Det er også dårligt kort, den der. Vi holder lige en pause, folkens. Og så vender jeg lige tilbage. Okay. Og vender jeg lige tilbage, folkens. Der er der varmt herinde i dag. Hold da op, mand. Der er varmt. Lige fundet luft ind her, du. Lad os lige få lidt luft ind der, du. Så er vi klar igen. Så er vi klar igen, du. Back to the game. Er der sket noget? Er der sket noget, mand? Hvem har vundet? Skulle lige have nogle pandekær.
Ja. Ah, så er vi med igen. Ja, hjemmelavet, Anders. Hjemmelavet, mand. Ikke? Det ved du. Hjemmelavet. Fuldstændig. Og det er bare de bedste. Det er bare hjemmelavet. Åh, og nu skal jeg her. Ja, og nu er jeg gerne med på. Hej, hej, mand. Prøv lige at se nogle kort, Anders, hva? Hvad siger du så? Jo tak. Jo tak, havemand. Hvad siger du til det, Anders, hva? JQ Sute. Se der, nu fik vi allerede J'en der. Okay. 9, 10. Uff. Skal bare have en konge eller et eller andet nu. Skal vi? Jo, en konge. Ja, en konge skal vi have. Så har vi... bam, bam, bam. Ja, man. Bet. 8 eller konge, man. Kom med det. Kom nu med det. Kom nu med det. Kom så. Kom nu. Please. Please spil, vil du ikke nok. Kom så med det. Du kan godt spil, giv mig en konge eller 8. Nå? Vandt vi alle sammen? What? Tak for host, Basse. Jeg sidder lige og hedder pandekærmejle. Tusind tak for host, Basse2010. Basse2010, den som vi kan lide. Tak for hostet. Åh, så går han bare all in, ham der. Så gør han bare all in, du. Og det gør ham der også. Lad os lige se dem en gang. Hvem vinder? Hvem vinder? Det gør. Har han vandt? Han vandt. Ham der, mand. Han er bare for blæret. Jo, hvad så, Basse? Om Basse Duty? Årh, Q7. Det gider jeg ikke. Hvorfor skal jeg det? Hvorfor skal jeg tage den, når den er så dårlig?
uge 7. Og hvad var der med hende? Blev hun bare vild, eller hvad? What up, gutter? Og lad os se her. Ace 5. Det er så unsuited. Ja. Ja, det er det. Det er det. Det er simpelthen... jeg ved ikke engang, om det er lovligt, Anders. Altså... Men jeg spiller altså ikke på sådan noget der. Jeg spiller kun på gode kort. Jeg spiller kun på gode kort. Ja. Og går de bare all in. Og han har et par i 8. Så vinder han den nok sikkert. Og han har par i 10 og S. Så han vinder den. Ja, han vinder den. Han vinder den. Stort, stort, stort. Ja, han vinder den. Hold da op, mand. Sikke. Ja, det er det, Anders. Jeg ved faktisk ikke, om det er sådan, når man spiller real money. Er det sådan? Jeg tænker, det er måske lidt sådan, du ved, lidt programmeret det her. Det tror jeg altså. Jeg tror ikke, det er sådan her i virkeligheden. Jeg tror, der er lige lidt sådan chancer indover. Nogle gange. Ja, okay. Og den her, ej, den gider jeg ikke at spille på. Okay, det jeg spiller på. Ja, det er det. Det er dårlige spillere. Ej, prøv at se det, Anders. Den skulle jeg da ikke have foldet. Jeg havde kongen 4, mand. What, man? Den der, den kunne jeg have fået 3 of kinds, hvis ikke fuld hus, man. Ej, man. Nå, nej, det er rigtigt. Man skal ikke se sådan på det, man. Ja, det er det. Ej, det kan bare ærge mig lidt nu, ikke? Hvor man bare tænker, man kunne have fået win. Man kunne have fået win. Men det fik hende der. Hun fik en flush. Så det var jo faktisk meget flot. Er det det? Nå ja, det er rigtigt. Okay, på den måde, Anders. Ja. Jamen, jeg forstår det. A7, den her, den ville jeg jo foldet, Anders. Den her. Hvad ville du have gjort med den, Anders? Den her ville jeg have foldet. Ja, jeg havde også foldet den. Jeg havde ikke beholdt den der. Det havde jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke.
Ah, nu er der to deroppe og spiller op imod hinanden her. Ah, tre stykker stå. Hvad har hun? Pai Kong 2-2. KQ. Hvem vinder? Det gør. Det gør ham med 2-2. Ej, det gør ham der. Og han har en straight åbenbart. Ja, okay. En straight, mand. Og lad os lige se her. Den her, den er god, Anders. Og better vi lige her. Hvordan, den er god. Se, Anders. En spar 9-10. Rigtig god. Rigtig smuk. Rigtig god. Okay, så må vi lige se, hvad der kommer på bordet. En K, 2J. Okay. 9-10J. Ja, så skal vi faktisk bare have en dame eller en 8. Dame eller 8, så er den hjemme. Ja, så better vi halv pot nu her. Så her, så gør vi sådan her. Der. Halv pot, værsgo. Halv pot, værsgo. Og må vi se, om de vil med. Den der, hun folded. Ham der vil godt med. Okay. Den der vil også. Hvad med dig? Han vil ikke. Godt. En 7'er. Ja, så kan vi få 7, 8, 9, 10. Så ja, skal vi prøve at bet lidt igen. Bet lidt. Se hvad der sker. Ej, en 4. Ej, det er vist ikke så godt det her, er det det? Nå. Nej, siger Anders, den er ikke god. Nej, vi folder den. Vi har ingenting. Det var spild af tid. Jeg havde ingenting. Pass. Og lad os lige se her, hvad vi får her. 10-8 unsuited. Så der vil jeg fold. Jeg vil fold, men jeg prøver den lige en gang. Jeg vil gerne lige prøve at teste den her, når den er unsuited. 10-8. Se om det er noget værd. Eller om det kan lade sig gøre. Det er ikke særlig højt, men jeg prøver at spille på den. Der kom 10'eren. Ja. Så hvis vi også kunne få en 8, så har vi to par. Eller en 10'er til kunne også være meget nice. Mm.
Den er risky. Risky, risky business, ja. Sige 8. Tjekker vi bare. Ej, folderen. Det er ikke det værd. Ikke til så meget chips. Men det var godt nok forsøgt. Bare lige for at se, om man kunne få et eller andet ud af den. Det kan man ikke. Og 10k. Ja. 10k. Jeg prøver den. Vi laver Anders-metoden, vi better. Og så når det er næste gang, så better vi halv pot. Og så tjekker vi, tror jeg. Bare for at se, om vi kan. 10 konger. Må lykkes på et eller andet tidspunkt. Med et eller andet godt her. Kom nu, gutter, ikke? Altså, vi er ikke helt dagen. Se, nu kom der en konge. Nu skal vi bare have en 10'er. Please, bare en 10'er. Vi tager den. Vi æder ham, Anders. All in. All in. Vi æder ham. Vi tager ham der nu. Det gør vi. Please. Please, vær en tier. Eller bare noget godt. Kom nu. Kom nu. Jeg vinker lige til jer, folkens. Er I klar til at se pro? Ja, der kom tieren! Der kom tieren, mand! Ej, hvor er det bare godt, mand. Og det var på unsuited, Anders. Det var på unsuited. Bam! Hvad er chancen lige for det? What, mand? Og har jeg flest penge nu? Ej, jeg ligger på en anden plads. Det er hende herovre, hun har flest penge. Ej, det var en god rund, den der. God rund. 4Q, det kan jeg aldrig finde på at spille på. Så det gør jeg ikke. 4Q. Det kan jeg aldrig nogensinde finde på at spille på. Altså, gør en all in der. Det gør jeg ikke med på det der. I skal simpelthen holde op med det der all in hele tiden. Åh, han har lige KK, mand. Han vinder den der. Jeg har ham der. Han har kun 7 ace. Men han vinder den. Eller hvad? Nej. Det gør han da ikke. Eller, nej, han havde Tree of Kind med kårene. Så han vandt den. Ej, man, hvor er det ærgerligt for ham. Ærgerligt, ærgerligt. Men sådan går det. Når man spiller smart. Og JS.
Den kunne jeg faktisk godt finde på at bet på her. Bare lige bet lidt her. Der. Den kunne jeg faktisk godt. Ja, vi har racet til 150. Se om der er flere, der er med på den. Ej, hvad med det, der bøvser sådan? Hold da lige op med det derude, altså. Hey. Der er ikke nogen, der skal sidde og bøvse, mens jeg koncentrerer mig. Så, nu skal vi se her. J-Ace. Ja, hvad gør vi ved det? Vi venter. Ja, bet halv pot. Ja, det prøver jeg så. Jeg better en halv pot. Her, bet. En halv pot. Der. Hvordan. Nu må vi se, om de vil med til den. Hun folder. Okay. Han caller. Hun caller. Hvad gør han? Han caller den også. Okay. Vi har en jack. Et par jacks. Bet halv pot, det gør jeg. Bet halv pot. Der. Bet halv pot. Der er nu bettet halv pot. De går med på den. Okay. Interessant. Yes. Ah, okay, han har gået 1,6 ind. Fold, fold. Okay, vi folder. Vi folder. Ah, han har en straight, man. Uff. Ja. Det er det. Uff, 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 uff. Ja, mega heldigt. Men er godt spillet. Det tror jeg i hvert fald. Tænker du? Ah, det der, det skal man i hvert fald ikke gå ind med. Det der er helt sikkert. Så dør du da først. Jamen sådan er real money. Okay. Det er vildt nok. Ja. Men okay, det er vildt nok at tænke på, Anders. Jeg startede på 5k, ikke? Nu har jeg altså 31k. Så jeg har da tjent en masse tips i dag, det skal jeg da lige love for. Tabt to gange, det er 10k. Så det har faktisk været profit i dag. Resten, det er ren profit. Så det er faktisk ikke så dårligt. Nej, det er faktisk ikke så dårligt. Det er faktisk okay. At vi har fået 31k. Det er,
næsten 20k profit. Bare på at lave gode kort. Det er faktisk ikke så tosset. Det er det ikke. Det er faktisk godt gjort. Det er godt gjort. Det er godt gået, det. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er bare godt gået, det. Selvom at ja, man lidt har lyst til det, men jeg gør det ikke. Lidt lyst havde jeg. Men så var der også noget, der sagde, Bjarne, du kan tage på det der. Unsuited. Der er i hvert fald ikke gode chancer for det, når det er unsuited. Det er der ikke. Det gør det i hvert fald sværere for en selv. Hvis det er unsuited. Hvis det er suited, så er det godt. Så har det været rigtig gode kort. Rigtig gode kort. Rigtig godt. Han fik lige et par der. Han beholdt åbenbart unsuited hands. 7-6. Interessant. Det gider jeg heller ikke at spille på. Ej, det gider jeg ikke at spille på. Der er lige noget i ørerne. Sådan. Bing! Og så går ham den store der. Væk med dig du. Så går hende der væk med dig, du. Så er der kun også 4 tilbage, folkens. Ej, rolig nu. Ej, det er et dårligt kort, mand. Det er virkelig dårligt kort, altså. Virkelig dårligt kort. Du kan glemme det. Du må glemme det, du. Og han racer den. Hold da op, der er krig mellem de to der nu. Der er virkelig krig mellem de to der nu. Virkelig
badass krig. Og så går han bare all in. Interessant. Og så går hun. Det er ikke så godt, at de bare går. Hvad er det for noget, altså? Vi prøver. 9K unsuited, prøver jeg lige. Tog ham lige der, du. Bum bum. Yes, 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 yes. What? Yeah. What the fuck? Oh, three of kind, yeah. What the up, man. Yeah. Oh.
Skulle der komme en sekser der, hvis det var. Det gør der ikke. Den er god. Den er god. Den er god, kan du tro. Hvordan? Hvordan vi har spændt dig? Ej, jeg har lige vundet, Anders. Jeg har lige vundet en god kamp. Jeg har lige vundet på et par. Det var faktisk meget godt gået. Men ja, jeg lavede også en grim en her tidligere. Det var ikke så godt igen. Ikke så godt igen. Der var jeg lidt overmodig der. Men vi kommer tilbage, Anders. Vi kommer tilbage. Vi er lige vundet. Du kan se. Ej, jeg er på anden pladsen. Ham derovre, han har 27k. Det er godt nok meget. Ja, så vi skal have taget hans tips i hvert fald. Hans tips skal vi have. Eller... Men ja, vi lavede en lille bummert her. Det var ikke så godt.
Not so good. Men jeg tror, det var fordi jeg var for overmodig simpelthen. Det skal jeg passe på med. Jeg skal simpelthen passe på med at være for overmodig. Det er, når det går godt, så bliver man helt sådan... Åh, men så kan jeg da lige... Jeg kan lige spille lidt med musklerne. Men det kan man ikke. Ikke i poker. Der skal man... skal du holde hovedet koldt. Og vær lige på et par der. Nice. Men det er hans penge, vi skal tage jo. His money. Den vandt vi bare lige. Nice. Der var lige en glad smiley. Hvorfor går det nu? Det skal da ikke gå, mens lejen er god, gutter. Ej, altså... Hvorfor går de alle sammen? Hvad har jeg gjort? Det forstår jeg ikke. Nå, hvad står der? Vi har tjent ind. Uff, lækkert. Uff. Vi har fået en nude case. Anders, hvis du stadigvæk ser med, så skal du altså lige se, at vi åbner en nude case. Kan vi opgradere den? Yes. Er du klar, Anders, til vi åbner en loot case? Det er en rigtig dyr loot case, det her. En epic. Uff, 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 uff. Den her, den er dyr. Lad os se, hvad det bliver. 150.000 chips. What? 150.000 chips, man. Is hell, man. Wow, profit. Bam. Chicken bam, bam, bam. Og lad os lige se, hvordan det går med vores klub her. Det går faktisk rigtig godt, kan jeg se. Ja, yeah, vi får jo snart unlocket. Ja, vi får snart unlocket, hvad hedder det, Shiny Chain Rewards. Så det er da ikke så tosset. Godt. Har vi fået opdateret noget i shoppen? Recent unlocked trucker jacket. Har vi kan have en gun? Uff, en ordentlig gun. En cigar.
Further items egentlig. Butterfly kniv. En margarita. Fedt, mand. Hvad har vi her i outfits? Har vi unlocket noget nyt her? Ja, vi er begyndt at få lidt her. Hej, Herman, what up, what up? What up, what up, Herman? What up, what up? Leather jacket. Jeg ved da ikke, hvor den der... hvor den der biker... kommer sikkert længere ned. Ja. Yes, yes. Outfits. Åh, nej, det er der, vi har været jo. Var det ikke? Oh, headwear. Og kom en ny sådan en hat. Og han koster alle de penge, vi har. Hold op. Det må jeg nok sige. I hvert fald velkommen til, Havemand. Velkommen til, Havemand. Hvad så, hvad så? Rings? Har vi noget mere bling bling? Ej, det er fed nok, den vi har herinde, ikke? Eller hvad? The clubs. Den skal vi have unlocket en dag. The Clubs Westwear. Ah. Rank 5. Okay. Ja, det bliver spændende, den. Glasses. Diamonds. Clubs. Yeah, clubs too. Okay. Earrings. Clubs plugs. Oh, they call my loot cases, okay.
Så har vi set alt det. Accessories. Nej, det er det, vi har. Tattoos. Har hun fået nogen her? The Clubs Rank 2. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Det er vel The Clubs, jeg er med i, er det? Affiliation. Jo. The Clubs. Whoop-ti-whoop-ti-whoops. Tattoos and earrings. Nej. Vi er med i The Clubs. Ruled by Alice the Beast. Basham. Biker Gang. Det er nemlig rigtigt. Biker Gang. Okay. Jamen, det kan vi godt, egg-gang. Skal vi gå ind og spille noget, hvad sagde du, ETS, eller hvad? Sagde du, vi skulle spille ETS? Eller hvad var det, du sagde? Og hvad sagde du så, og hvad var det, du sagde? Skal vi lige tage en time med, ETS 2. Stærkt. Så er det fikset. Det var godt. Jeg skal bare lige se her, jeg har fået noget. Er der kommet nogle nye mods eller? Det ved jeg faktisk ikke her, men jeg har ikke lige set noget nu. Så det ved jeg faktisk ikke. Nå, vi lader lige telefonen være på aktiv her, så om jeg lige kan høre, hvis der er nogle vigtige beskeder. Hvis der lige er nogle vigtige beskeder, og det plejer der altid at være. Nå, skal vi lige køre lidt ETS 2.
Det er vores nye Renault. Vi kører Renault, Anders. Renoir. Renoir. Renoir, Zebra. Jeg er bare så stærk, mand. Så, rolig nu. ATS-2, ikke? Ej, hvad er nu det for noget? Er vi nu gået over til en til ny version, eller hvad, mand? Jeg magter altså ikke. Er vi allerede over i en ny version, eller hvad? Spillet er opgraderet til en nyere version. Jamen, jeg har da... Jeg lover mig, jeg er i 1.40. Skal du ikke sige til mig, at jeg ikke er i 1.40, mand? Jeg har jo set den nye Renault. Der er noget spil. Nå, ja, det er lige mig. Men jeg har altså set den nye Renault, så jeg er altså... Der er ikke kommet nogen ny version her, du. Det kan der ikke være. Det må være en gammel version, I lige har opdaget. Nå, så tager vi lige en lille smuttur til... Hvad er nu det? Nå... Ja, det er rigtigt, der er den her begivenhed her. Men den kan jeg ikke være med på, jeg har ikke Iberia lige nu. Så... Det betyder ikke noget. Det er lige meget. Det er lige meget, for nu skal jeg bare ud og køre her. Nå, skal vi lige se her, hvad der er fragtcenter. Og vi er i Polen. I Polish. Jamen, så kører vi da bare til Frankrig, tænker jeg lidt. Ja, ja, det gør jeg bare. Ja, det gør jeg bare. Sådan. Det er min nye Renault. Se, folkens. Ny Renault med flaske vand til. Ja. Den er bare klar, den her Renault her. Den er klar til at køre nu. Den er bare ready. Den er bare ready. Der er ikke så meget pjat med den her. Det er bare derudad. Derudad. Skal du til Tyskland, Hermann? Det får du bare ikke lov til. Og skal vi lige se, hvad vi kan køre med her. Vi kan køre med den der. Jamen, så tager vi den der. Jamen, jeg tager den bare. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare have. Klok, siger det. Og så er vi ellers bare dem, der har kørt for alle de du. Aldi. Så kører vi bare nu. Ah, er det ikke en fed lastbil, hva'? Er det ikke en fed lastbil, hva'? Er det ikke? Eller hvad? Jo, siger Hermann. Det er det. Og så med alle de trailer på, ikke? Så kører det. Billig discount, var. Så kører det. Så kører det bare derude. Ish, ish!
Klap, klap, klask, klask, mamma. Klask, klask, mamma. Ish, ish, klask, klask, mamma. Ba-ba-da-ba-ba-ba-ba-da. Yes, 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 ish, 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 ish. Klask, klask, mamma. Ah, jeg skal lige tjekke mobilet. Det ved I godt, det er vigtigt, hvis der er, hvis der er nogen, der skriver til mig. I ved. Hov, hov, hov. Okay. Jeg ved godt, det er forbudt at skrive i mobilet, men... Jeg må godt. Jeg må godt. Ej, det må jeg jo så ikke, vel? Når det er forbudt. Det er jo forbudt, jo. Og hvad så? Lad det så... nu der... Nu må vi lige vente på en rødt igen. Fordi nu var der lige en, der skrev her åbenbart. Men velkommen til, er det sommerhul. Sagtens. Ved du hvad, vi skriver til en, jeg kunne sagtens spise dig. Ej, det er måske lige... Skriv til en, at at det ser lækkert ud, det er meget, hun laver der, ikke? Hov, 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 hov. Ikke så mange beskeder på en gang, du. Nå, vi venter lige på grønt. Hvad skriver hun så? Ej, tror jeg gerne. Hvornår må jeg køre over? Hvad må jeg nu? Det var godt. Hvad er også. Hvorfor er traileren så tung? Og det er 20 tons brugt emballage, så kan jeg da godt forstå det. Så kan jeg da godt forstå det jo. Hvis det er 20 tons brugt emballage. Det må jeg nok sige, det er mere end en. Tak. Hvad så, Anders Gamings? What up, what up? Hvad siger du tak til, Anders, hva? Er det fordi, vi spiller ITS2? Anders han siger, yes, man. Endelig ITS2 at se på, man. Jeg har ventet på i 30 måneder nu. Ah, det er også noget tid siden, vi har kørt sidst. Der.
er lidt tid siden. Jeg bliver lige nødt til at svare en medarbejder, gutter. Hvad fanden var det nu datoen var? Det var det, ja. Spørgsmålstegner. Der. Så er der styr på det, gutter. Nej. Gutter og gutinder, velkommen til at det samme hunde. Hvis jeg ikke allerede har sagt det, så siger jeg det igen. Velkommen til at det samme hunde. Og sådan er det bare. Nå, Anders, lad os så høre, hvad synes du om, lyset? Du ved, det nye lys i spillet, er det godt, eller hvad? Kan du lide det? Kan du lide, om dagen, så kan du ikke se lygterne, men så om natten, så kan du se lygterne og det der? Ja. Jeg synes også, det er okay. Altså, hvis det gør spillet bedre, så er det jo bare nice. Man skal bare lige vende sig til det, synes jeg, altså... Det er sådan lidt mærkeligt på en måde, ikke? Men det er okay. Men nogle gange synes jeg, lyset ændrer sig sådan lidt sjovt. Du ved for eksempel, nu kan du ikke se, om du har lys på, når du tænder det. Hvad? Altså, det er sådan lidt... Hvor man tænker, okay... Det er sådan lidt træls, at man ikke lige kan se, at der er lidt lys på vejen i hvert fald. Men så kan man jo altid kigge foran og sige, hey, har jeg lys på? Ja, det har jeg. Nej. Men man kan ikke se det på vejen, det er sådan lidt... Det kunne man i det gamle, kan jeg huske. Der kunne du sagtens se, at der var lys nede på vejen. Ja, altså det gør ikke mig noget. Og det er en gut, der skriver her. Da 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 da.
Køer, hvad så? Who's speak? Hvad så, hvad så? What up, what up? Ej, det kører. Det kører på skinner. Det gør det virkelig. Det kører bare derudad. Det gør det virkelig. Faktisk lidt. Hvad? Du kan da ikke kede dig, Havmand, når Bjarne han kører Euro Truck Simulator 2? Ej, så er det ud med dig, du. Det er det, alle folk har ventet på. Det er, når Bjarne han kører Euro Truck. Ikke? Ej, det må du lige få styr på, Havmand. Havmand. Fy skamme, du. Klask, klask, mamma. Ej, det må du lige forstyrre på, mand, det der. Du kan da ikke kede dig, når jeg kører her nu. Så er det faktisk forbudt at kede sig. Det kan du bare spørge Husbik om, hvis han så mig køre ETS 2. Jamen, han ville have droppet de spil og... Du ved, alle de programmer, han havde åbne, og alle de streams, han så, han ville bare hoppe direkte ind på den her stream her. Og så lukke alt ned. Netflix, HBO, Viaplay, alt. Og slukke for musikken og det hele, bare for at komme herind. Fordi det var så vigtigt. Det er vigtigt, når Bjarne, han er live. Det er virkelig vigtigt, du. Og man skal bare ikke kede sig herinde, du. Det er første hovedregel i reglerne. Eps, ja, lige præcis. Væk med hende, du. Væk med det. Så det er altså meget vigtigt. Herinde, der keder vi os ikke. Herinde, der har vi det kun sjovt og positivt. Og hvis der er nogen, der keder sig, så ved de godt, hvor exit er. Så skal de jo faktisk bare komme afsted, ikke? Så, lille bil, nu kan du godt få fart på, du. Nej, det tænkte jeg nok, du ikke ville. Ej, for helvede. Hvad er der nu med dig, mormor? Hva? Hvad er der lige med dig i dag? Jamen, nogle af de her biler her, de er... De er simpelthen...
Jeg må lige se på bagefter. Der er lige nogle ting, jeg skal ordne. Du ved, noget praktisk. Må jeg lige se på. Det var lidt vildt, at det kom lige nu. Ja, det er et eller andet fra arbejde af, du ved, så de sendt mig noget på mail og sådan noget, så det er bare sådan lidt, du ved, ikke altså. Yikes! Siger man. Ej. Det er okay. Så det kan også laves i morgen jo altså. Der er ikke noget, der haster her. Så er det at bremse, når der er 20 tons på. Nå, har de stadigvæk ikke fået nogen personer i de her skure her endnu? Kom nu i gang, SS! Lav nu nogle mennesker i de skure, for pokker, hvor svært kan det være? Det gør det i hvert fald sjovere. Bare lidt sjovere. Altså, nu er der snart kun 60 dage tilbage, folkens. Om 2 dage. Så er der 60 dage tilbage. Elsk mens du tager det, elsk mens du gør det. Kun 60 dage tilbage. Hvad? Det er meget fedt. Ja, man kan godt mærke det. Man kan godt mærke det i kroppen. Kroppen den opfører sig lidt sådan, du ved, med kriller i maven. Ja, det skal nok blive godt. Men vent lidt, ved du det, Husbik? Ved du, om man kan se lyset nede på vejen om dagen? I en lastbil? Altså, jeg tænker på, når man har lyset tændt om dagen. Yes. Godnat. Godnat.
Ja. Den må jeg sætte ned i morgen, så. Nej, det kan man ikke. Ej, okay. Jamen, så er der jo styr på det, jo. Så er det jo faktisk godt lavet, Herman. At man ikke kan se det om dagen. Så er noget med lastbilen skal herover. Eller hvad?
Jeg bliver nødt til at smutte, folkens. Der er noget, der lige skal ordnes, ikke? Så, men tak fordi jeg kiggede med. Og så ses vi jo bare igen. Så I må have det godt derude. Vi ses. Hej hej. Vi ses, Anders. Jeg har nogle ting, jeg lige skal ordne, så... Det må jeg lige få styr på. Så vi ses derude. Ish, ish.